Kære Ivan Villand, jeg har bare altid ønsket mig en kaiman som kæledyr, så jeg har nogen at fortælle eventyr til. Men kan man overhovedet det? Hilsen Hanne C. Andersen, 7 år. En kaiman som kæledyr. Lad os finde ud af det. Velkommen til. Kaimaner er i familie med krokodillerne. Og her i Odense Zoo har vi det, der hedder den bredsnudede kaiman. Men er den god som kæledyr? Her kommer der nogle gode ting ved at have en kaiman som kæledyr. Den første gode ting er, at hvis du er meget lille, så kan du surfe på dens ryg. For kaimanen er mega god til at svømme. Den næste gode ting er, at de har rimelig kraftige kæber. Så den kan hjælpe dig med at knuse nødder, både på den ene og den anden måde. Ret smart, hvis der er nogen, der driller dig i skolegården. Den sidste gode ting er, at de kan blive op til 60 år gamle. Så du har altså en ven for livet. Men der er altså også nogle dårlige ting ved at have en kaiman som kæledyr. Den første dårlige ting er, at de skal bo steder med masser af vand, som for eksempel sumpe og skovfloder. Så hele dit værelse skal laves op til en kæmpe swimmingpool. Den næste dårlige ting er, at den kan blive 2 til 3,5 meter lang. Så den kommer til at fylde hele dit værelse. Den sidste dårlige ting er, at de spiser kød. Så den kommer nok til at spise dig. Kaimanen er pivhamrende farlig og kan knuse et skildpaddeskjold med sine kæber. Så kunne kaimanen være dit kæledyr? Nej, den spiser dig. Er der et zoodyr, du godt kunne tænke dig som kæledyr? Skriv det i kommentarerne, og så ses vi næste gang. I kunne det være mit kæledyr.